I got broads in Atlanta, she's the lean the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Hej alle sammen, og velkommen til. I dag der sidder vi inde på en ny map, og det er simpelthen Anvil Falls. Anvil Falls. Jeg har ikke særlig meget forstand på det selv. Men det skulle være noget parkour-map, hvor der er nogle anvils, der falder ned i dit hoved. Og nu valgte jeg lige at starte på den her beacon her. Og hver beacon, bare lige info, det er et checkpoint, så hver gang du dør, så spawner du på den der beacon, du sidst har rørt. Ja, det var det info. Ja, lad os bare komme i gang med mappet. Yes, okay. Det er jo egentlig bare et parkour-map, hvor der er anvils, der falder ud. Au, nej! Nå, og hver gang du rører jorden, så... Det var det så også. Og så kan I se et scoreboard ude i siden, hvor der står def, og så er jeg så bare derude. Med to død. Tre død. Ja. Så det bliver da bare super duper! Jamen, jeg er sikker på, at vi når til stage 2. Jeg er så fucking dårlig. Beep dårlig til parkour. Yes, jeg kom videre. Ja, yeah, jeg har nået min akkord. Ja. Nej! Vi var så tæt på! Nej! Nå. Fuck. Jeg kan bare mærke det her. Det kommer til at tage 29 døde, inden vi kommer videre til nummer 2. Ja, undskyld, hvis jeg er lidt stille. Jeg er lige lidt koncentreret. Yes! Stage 2. Okay. Nej, anvils. Anvils. Kan ikke lide de der anvils. Nej! Nej, hvor er det sørgeligt. Nej. Okay. Der er kun lige et sted, hvor jeg lige er nødt til at stoppe op. Det er lige der. Resten kan jeg lige tage i løb. Ej. Bollocks. Nice. Stage 3. Okay, Oj, nej. Der er en beacon derovre jo. Det har jeg ikke set. Okay, det kan man faktisk godt. Men der er link til mappet i beskrivelsen, som I kan downloade. Ja, Beacon. Åh, nice. Okay, så der er link i beskrivelsen til det her map. Håber I vil downloade det. Ja. Nej, altså. Det går da bare ikke særlig godt det her. Nej. Jeg ved ikke lige hvor super lang tid det kommer til at tage det her. Det er jeg da ikke helt sikker på, hvor lang tid det kommer til at tage. Yeah. Nej. Nå, hej. Nej! Okay, vi skal lige slå min rekord hov. Ja. Sådan der. Den er slået! Yes, den er slået. Nej! Hvor er det sørgeligt? Nej. Nå. Ej. Nu må du stoppe. Nej, lad nu være. Hallo.
Ui, ja, ja, det er bare det her, lige det her, det kan jeg ikke lide, fordi det er bare med den der med, du skal bare være freaking heldig, hvis du kommer over det, og hvis du kommer over det, så er du bare, ui! Nej! Nej, hvor er det ned? Nej, nej. Hvorfor er der ikke flere beacons på den her bane? Jeg er allerede på 29 døde. Det, jeg kan mærke, at det kommer til at være et meget, meget, meget langt game. Kommer ikke til at gennemføre det hele i dag. Det, eller i den her episode. Ui, nej! Nej, øv! Nej! What? Okay, hvad skete der lige der? What? Ja. Nej! Okay, det er det sidste forsøg på den her bane, ikke? Altså, seriøst. Nej! Uha. Jamen, det er seriøst sidste forsøg, hvor jeg... Ellers må jeg lige klippe til, at jeg er over ved skiltet, fordi... Ellers så kommer det her til at tage 100 år, jo. Nej! Nej! Jeg mister fall damage, så ryger jeg ned, og så hopper jeg jo samtidig. Okay, det der, det var nederen. Vi prøver lige en... Rolig anvils. Vi prøver lige en gang til. Nej! En gang til. Og det er også sidste gang, så... Ellers. Jeg er allerede på 38, du. Her. Jeg tror lige her. Okay, det er også sidste gang. Jeg er lige over ved stage 4. Næste gang jeg er tilbage. Eller noget lignende. Ja. Yeah. Så er vi tilbage igen. Og ja, nu er vi stage IV. Er lige med 4. Okay. Nice. Den der over, den klarer jeg for lidt flere døde, end jeg havde lige før. Okay. Okay, what? Er det her hobby? Det er umuligt, det her hobby. Seriøst? Nå, okay. Skulle lige testes. Hvad? Okay, det der, det er jo bare nederen. Det er jo bare nederen. Du kan jo næsten ikke klare det der freaking hop. Nej, ikke stige på kur. Jeg er så dårlig til at stige på kur. Fuck! Nej, jeg døde af anvilsene! Hvor er det typisk! Okay, jeg kan mærke, at jeg får så mange døde bare på den her bane. Eerie! Tror ikke, jeg når videre! Nej! Jeg tror ikke, jeg når videre! Okay, nu må det seriøst stoppe. Stop det. Jeg kan ikke lide de her anvils! Og jeg kan heller ikke bare lide den der parkourbane, den er jo freaking hard. Ej, okay, nu må det stoppe. Jeg er allerede på 54 stød, og jeg kunne nå til nummer... Ja! Jeg klarede det første hop! Yes! Woo! Nej! Der var en beacon! Nej, hvor er det nederen det der? Nej! Jeg var så tæt på! Der sendte en flue på mig, guys, bare lige info. Nej! Ja, det er jo, altså, det er jo sindssygt på
parkour det her, mand? Det er jo fuldstændig ude at skide. Jamen, I kan godt mærke på mig, jeg bliver så nederen. Nu må det stoppe. Jeg er på 64 stod, jeg er på en stack. Døde. Ej, okay. Nu kan jeg ikke engang hoppe. Nice, nice. Det er, jeg bare bliver så freaking irriteret over, at jeg ikke kan klare det. Nej, hvad? Jeg kan klare den så godt alle de andre gange. Yeah. Og en ting til, det er i 1.10. Det er map, det er 1.10. Okay, jeg tror snart, jeg laver en klip til jer, jeg når til den der beacon der, for jeg kan slet ikke finde ud af det her jo. Nej! Nej! Nej, lad nu være. Det er jo ikke sjovt længere, jo. Jeg er tilbage, når jeg er over ved den anden beacon. Yay. Og så er vi hen på beaconen. Oh crap. Oh crap. Clap, ikke. Oh crap. Det var noget af en kamp for mig at komme derover. Nej, hvad? Hvad? Okay, men du skal sådan lande godt nok præcis på den her ladder. Nice. Nej, hvor er det slemt! Nej, det er svært det her jo. Altså, ikke fordi jeg regner med, at det vil være nemt, vel? Men altså, det er bare mellem der med de der anvendelser der. Altså, parkouren er svær nok i sig selv. Den er svær nok i sig selv på kuren. Men så der også falder anvendelsen ned i dit fucking hoved. Det gør det bare ekstra svært jo. Det er jo bare dobbelt så hardcore. Nej, jeg vil ikke lukke ud. Jo, det er slet ikke det. Kom nu! Nice. Ikke anvendelsen! Nej! Jeg kan ikke nå ved den der freaking sted. Okay, nu er anvendelsene bare holdt sig væk. Gælder om at løbe lige når de der anvendelser er i gang med at falde ned derovre, så skal du bare løbe. Fordi det er den eneste chance, hvor du har for at overleve over de der anvendelser. Nej. Endelig! Yes! Det tog godt nok også bare sin tid, det der. Nej, ikke. Jeg hader slimes. Jeg hader super meget slimes. What? Hvordan overlevede jeg det der? Nej! Hvor freaking svært det her jo! Ej, okay. Nej! Ej! Jeg tror allerede, vi har optaget sådan forholdsvis. Det kan du ikke! Altså, jeg ved godt, jeg har lige klaret det, ikke? Men det er mere end at være... Jeg begynder at synes, det her map, det er forholdsvis nederen. Okay, du skal ikke hoppe på slimeblokken, har jeg lige fundet ud af. Det var noget af en kamp. Men du kan ikke... Okay, lad os gøre sådan her. Og lad være med at dø til at starte med, det vil være mega nice. Nej. Håber jeg også på den freaking slime.
Nej! Okay, det er jo mega nervepirrende det her. Det er så nederen at sidde, og man bare ikke kan finde ud af det her. Jo. Nej, det er nederen jo. Det er jo sindssygt. Nej. Gå nu. Ah! Nej! Åh, hvor er det nederen! Nej, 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 nej. Oh my god. Jeg tror, jeg begynder allerede at mistro mig selv freaking meget. Det er lige før jeg bare sætter timelapse på den. Det tog der 999 hopper klar den, 9000 hopper klar den, og bla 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 på alle de der andre baner. Det er jo sindssygt det her jo. Nej, jeg hopper på den hele tiden, jamen. Gå så! Nej, jeg hopper på den igen! Bare. Nej, Lenhu, det er ved at være ekstremt nederen, det her. Jeg har aldrig forstået, hvordan du kan det der. Du kan kun hoppe en blok mindre end... Det er det kan du ikke! Det er fysisk umuligt! Det er ikke fysisk. Det er det jo faktisk, fordi du kan ikke få slimes i virkeligheden. Jeg er allerede på 125 døde, og jeg er... For det... Femte level, altså. Det er jo... Ved at være over. Kan jeg ikke bare komme med en beacon eller sådan noget? En beacon vil være mega rart! How did I do that fucking shit? I'm really freaking... Det er lige før jeg bare... Hvorfor? Okay, nu ved jeg godt, hvordan man gør. Aaaaaaah! Lortemap! Det er jo ikke sjovt! Du kan ikke klare det jo! Det er jo umuligt! Og nu er der sikkert nogen, der skriver ned i kommentaren. Åh, mega cringe det, du laver, Victor! Det er bare freaking dårligt, og jeg er bare bedre til parkour end dig, og... Det er jeg ligeglad med. Jeg ved godt, jeg er dårlig til parkour. Oh my god! Hvad sker der lige for det her? Det er jo sindssygt hardcore det her. Det er ikke hoppende der. Det er den der freaking slime, der er bare mega nederen. Den er freak. Jeg er over ved en beacon, når jeg vender tilbage. Så går vi endelig over til den freaking beacon! Ej, ja. Det tog... Super lang tid at komme over til den irriterende beacon. Det var et helvede, for at sige det lige ud. Og det tror jeg også nogle af de andre ting her er, fordi at det er jeg er fuldstændig ude at skide det her jo. Det er sindssygt svært. Det er så svært, som det overhovedet kan blive. Ui. Altså, det er jo helt ud af skide det her. Det er jo fuldstændig latterligt svært det her. Altså, det her, det er ikke for nybegynder i parkour, vil jeg gerne lige sige. Ui, ui, ui. Stup. Stup! Nej! Nej, han vil! Nå. Kom så, kom så. Kom så! Nej! Nej, eller nu er det ikke sjovt, man. Lige det! Okay, nu ved jeg, at anvendelsene er lige i rum. Så er det bare hurtigt afsted der. Som om det var Speedy Gonzales! Bæ.
ting. Det er ikke for begynder det her map. Det er ultra hardcore parkour. Det hedder ikke UHC mere, det hedder UHP. Ultra hardcore parkour. Det er hvad det her er, fordi det er sindssygt svært det her. Det er det er sindssygt det her. Jeg tror, når jeg har klaret det her map, så tror jeg, jeg begynder at synge den nationalsang. Det er næsten før, jeg lige skulle lave et klip, når jeg er over til det næste map. Men det er bare mere, den der med. Nej, fordi... Ja, hvorfor? Jamen, det blæbæ. Okay, hvis jeg ikke kommer videre på den her omgang, ikke den der. Hvis jeg ikke kommer videre for det her map, inden jeg har 200 døde, så er jeg over på den næste map, næste gang jeg kommer tilbage, fordi... Det er det jo... Okay. Nej. Jeg er tilbage, når jeg er over på den næste map. Så er vi endelig tilbage! Okay. Ja. Så er vi endelig tilbage med det sindssyge map. Og jeg nåede det, faktisk, inden jeg nåede at få de... Okay. Kan du overhovedet komme over på den her? Det kan du ikke! Det kan I lade sig gøre! Nej! Du tog noget ud! Grundtal! Woo! Nej, lad nu være! Altså, det der, det kan ikke engang lade sig gøre, jo! Nej, okay. Vi gør det, mand! What?! Det kan ikke! Det giver ingen... Oh! Yes! Nej! Jeg klarer den lige så godt! Okay. Det er lidt sådan noget lettere parkour, det er simpelthen bare noget, det er lettere parkour, ikke? Jeg hedder det, seriøst, jeg hater lettere parkour. Okay. Ja, det var det sidste try. Det var alt for den her gang, håber I ser med i min næste episode af Free Will Prison, eller Anvil Falls, eller en eller anden episode. Så det var alt for den her gang. Hej hej.